Et rigtig godt tip er at overveje, om man måske går et nummer op i størrelsen. Ved Cruise America kan man rent faktisk spare noget ved nogle gange at hoppe op i et større motorhome. Så det er altså værd at overveje. For eksempel ved Cruise, der kunne man tage en C30 i stedet for en C25. Der er cirka de her et par meters forskel i længden af motorhomet, så det skal man selvfølgelig også gøre op med sig selv, om man ønsker et lidt større motorhome at køre med. Men det giver noget mere plads i forhold til, at hvis man er fire voksne eller to voksne med to lidt større børn, så har man altså det bedre plads. Man kan jo bo rigtig mange steder, når man kører et motorhome. Et af de bedste steder at bo, synes jeg, er inde i midt i nationalparkerne, hvor man er i et med naturen og simpelthen får den fedeste oplevelse. Et rigtig godt tip med hensyn til, når man kører motorhome i USA, og man skal besøge mange nationalparker, er, at man er ude i god tid. Og det vil sige, at de frigiver muligheden for at gå ind og booke nationalparkpladserne den 1. januar hver år. Så det vil sige, at næste sæson, der skal man allerede ind 1. januar 2018 og sørge for at få booket sine pladser. Så det vil sige, at man skal simpelthen have styr på sin rute, så man kan lægge sig fast på de her nationalparker. Ellers vil de simpelthen være udsolgt. Stadigvæk er der mulighed for at have lidt åbenhed omkring resten, fordi det ikke er så vigtigt, men nationalparkerne er super godt. Så få booket motorhomet først, derefter overveje jeres rute, finlæg den, og så får man booket nationalparkerne den 1. januar. Det sidste tip er med hensyn til envejsleje. Man kan altid få lov til at hente motorhome et sted og aflevere det et andet, men der er en ekstra udgift ved dette. Man kan undgå det og planlægge sin rute, så man starter og slutter samme sted, for eksempel Los Angeles ud hjem, kan man spare den her ekstra udgift, der er opsat omkring envejslejen, som ligger fra $200 til $500. Man skal bestille nu, fordi at motorhomene er billigst i starten af sæsonen. Det vil sige, at allerede nu, selvom der næsten er et år til, I skal rejse, så kan I gå ind og få en rabat på det her motorhome nu, som vil falde bort, når vi går ind i det nye år. En anden ting er også at tage hensyn til flypriserne, som lige nu er rigtig, rigtig gode og vil blive dyrere hen i det nye år.